Når du rengør på en sengestue, vil du ofte lade rengøringsvognen stå ude på gangen ved døren. Husk altid at bruge handsker til rengøring af inventar. Du tager en fugtig klud fra din vogn og bruger en ren klud per patientenhed. Alle berøringsflader aftørres, og du må ikke efterlade urenheder, som for eksempel blod eller lignende. Med en ny klud aftørres stikkontakt, vindueskarm og dørhåndtag, og kluden smides til vask. Husk at skifte hånd, når det er muligt. Kluden vendes, så der bruges en ren side ved sengebordet. Ved en sengeliggende patient rengøres kun ydersiderne af sengebordet. Vær opmærksom på spild af mad på siden af sengebordet. Ved rengøring af stolen kan det være en fordel at skifte kluden over i den anden hånd, så kroppen belastes ligeligt. Husk at bøje let i knæene. Stikkontakter og paneler aftørres, og til sidst bækkenhylden. Herefter smides kluden til vask. Der bruges en ny klud til greb på skabe. Den snavsede klud lægges i bakken til snavsede klude. Der tages en ny, ren klud, som foldes, og denne anvendes til aftørring af håndvask. Skift hånd og læg den frie hånd på vasken, så ryggen aflastes. Aftør berøringsfladerne ved vasken og vær især opmærksom på sæbedispenseren og stænk på væggen. Smid kluden til vask. Gulvet rengøres med kopsystem. Moppen vippes, og rengøringsvand hældes på garnet. Kanterne tages, og herefter rengøres gulvet på begge sider af sengen. Sengebordet flyttes til side og køres på plads igen. Ved vask under seng skal du huske at bøje let i knæene og holde ryggen ret. Gulvet fugtigt aftørres, og ved en vask bruges en tør moppe til eftertørring.
Moppegarnet lægges til vask. Tag handskerne på. Når arbejdsdagen er slut, aftørres skafterne med en ren klud. Alle kluder og mopper smides til vask, også dem som ikke er blevet brugt.